Er der en doktor til stede? Nå ja, det er jo mig. Ja. Umiddelbart så er min lægefaglige vurdering, at på sådan her måde erklærer ham for hjernedød. Og det er på trods af, at der er tale om et pækhoved. Men der ved jeg ikke, om de har lyst til at give deres besøg med Dr. Øfter. Okay. Jo, det har jeg, Dr. Alban. Jeg vil sige, at de virker overrasket. En anelse nu med, ja, det må jeg sige. Det må man sige. Men de kender vel godt udtrykket, at man tænker med dilleren. Ja, just præcis, som mine kollegaer plejer at sige, hensigteren. Præcis. Og derfor må man så kunne konkludere, at man også kan være hjernedød i de nedre regioner. Det er meget interessant diagnose, de der bringer til torv, Dr. Øsker. Det må jeg sige. Men ved I hvad, Dr. Øsker? Lad os gå ind og kigge på patienten. Følg det blot med. Det er jo lidt svært at lave en diagnostisering på afstand. Lad os rykke helt tæt på motorforkeren. Ja. Umiddelbart vil jeg jo foreslå en hovedrengøring. Decideret. Ja, men der kan jo være divergerende opfattelse af... Ej, hvor er det skide godt. I har jo allerede. Fedt. Hej, Morten. Mathias? Mathias, Det er Thijs. Hej, Thijs. Nå, ja, men det er jo skide godt, I er her. Jeg kunne ikke finde den der mail, så det var derfor, jeg ikke har fået mailet tilbage eller ringe. Men altså, nu er I jo også, det er jo lige meget. Ja. Er pensum okay? Ja, altså det strammer lidt til. Hej, Sanne. Kom indenfor. Det er Sanne. Det er Mathias og Thijs. Og Sanne har simpelthen været så sød at stille sig til rådighed, så I kan være med på en kigger. Eller en mærker, om jeg så må sige. Så hvis du tager underbenklæderne af og hopper op i bolden, så kigger vi på det. Grunden til, at vi skal kigge på Sanne, det er, at hun er sund og rask og dejlig, men hun har en abnormalitet. Og det, der er så sindssygt vigtigt, som vi skal lære her i dag, det er, at vi ikke maler fanden på væggen, bare fordi tingene ikke ser ud, som de gør i lærebøgerne. Det er mennesker, vi har med at gøre. Og i Sandes tilfælde, der var det faktisk sådan, at vi i forbindelse med din graviditet fandt en abnormalitet i området og mellem vagina og vulva. Yep, sådan der. Yes. Hvem lægger ud? Hvem laver indføring? Super, tager du lige et par handsker på? Yep. Sådan. Og det, der sker, det er, at man mærker, at abnormaliteten begynder her, lige i starten af vagina, og trænger om på den anden side. Yes, er du klar? Ja. Sådan der. Ja. Her. Der, lige i begyndelsen af vagina. Der. Og så trænger den om på den anden side af vulva. Her. Der. Kan du mærke det? Kan du mærke det? Ja. Jeg kan se, at du tænker det samme, som jeg gjorde. Du tænker knude. Ikke? Kan det? Ja. Skal det med? Jeg skal op på den anden side af skambenet. Der. Er du okay? Ja. Der. Knude, tænker du. Ikke? Men så er det, jeg spørger Sanne, om der er noget i hendes historik, som kan forklare den her abnormalitet. Og hvad vil du fortælle mig, Sanne? Jeg væltede en gang på en cykel og slog skridtet. Bum. Sanne har simpelthen haft en fraktur på skambenet, at den vokser lidt skævt sammen, og derfor har hun den her lille ujævnhed, ikke? Ja. Må jeg godt tage hånden ud? Ja, selvfølgelig. Sanne er sund og rask. Så er det din tur. Og så? Du skal tage handsker på. Ja. Ja, altså jeg kan kun understrege, at det er sindssygt vigtigt at have den her dialog med patienten hele tiden, ikke? Jeg kunne have lavet et virkelig nervøst forløb for Sanne, hvis vi ikke havde haft den her samtale. Forstår du godt, ikke? Jo. Tak, Sanne. Det var det. Det var super. Hej. Laurits. Kom du ind, gamle dreng? Jeg kunne desværre ikke komme på toilettet. Hvad? Nå, for fanden. Det skulle du ikke tænke på. Vi er ikke sarte. Hvad er det, vi plejer at sige? Lort. Det er bare brugt mad. Hop du op i bøjlen. Det, du skal lægge mærke til her, det er, at der 5-8 cm oppe i endetarmen sidder en lille udposning. Polyp, tænker du så. Men nej, det er det ikke. Det er meget mere spændende. Ja. Vi er enige om, at vi ser ikke noget til sådan noget her.